kæft, det var godt svar, mand. Det er skide godt, det der. Ikke brug det, vi lige lavede her. Det var fuldstændig fantastisk at få lov til at spille med den her film. Jeg havde ikke lavet en film i Danmark i 8 år, så da Anders sendte det her manuskript til mig, blev jeg meget, meget, meget påvirket. Som man siger i Jylland, man kneb en lille tåre. Det trak lidt i øjenkrogen. Jeg synes, det var et fantastisk manuskript. Vi taler rigtig meget omkring de tyske flygtninge, men for mig handler det vidt om en familie, der bliver sat i et umuligt dilemma. Om hvordan man så reagerer hver især, om hvordan faren og moren og børnene reagerer på den her udfordring, det er. Om at balancere ansvar og næstekærlighed. Omsorg og forståelse, foragt, had og hævn. Og det er nogle af de tematikker, vi arbejder med i filmen. Og det synes faktisk, du har gjort fantastisk. Publikum skal forvente en film, som også tør se på nogle af de mere negative oplevelser omkring 2. verdenskrig. Jeg tror også, der er noget med, at man skal på afstand af sådan en krig for at rigtig at turde kigge på nogle af de mange nuancer, der også er. Det er jo umiddelbart let at blive forarvet af den her historie, da jeg begyndte at læse om alle de her læger, der svigtede de tyske flygtninge og lagde ansvaret over på civilbefolkningen, og i det her tilfælde en helt almindelig familie. At det pludselig er den, der skal stå og tage stilling til det. Men omvendt, når jeg så dykkede ned i materialet, så er det egentlig også et portræt af en masse mennesker omkring den her konflikt, som jeg godt kan forstå, mener og handler, som de gør. Også selvom det i moderne bliks optik kan fremstå ondt og inhumant, så forstår jeg godt en bestyrelsesformand, der har en skole, som er en forretning, han skal holde i gang. Man kan ikke overleve, hvis man er tyskervenlig. Så folk skal forvente at blive udfordret, og måske også skifte mening undervejs, og forhåbentlig have lyst til at diskutere og blive inspireret til at tænke gerne nogle store tanker om, hvad det vil sige at være menneske, hvad det vil sige at hjælpe folk, der kommer fra steder, man måske på papiret vil kunne have let ved at have, men hvor man så bliver udfordret af, når de pludselig står på dørtærskelen og står lige og kigger ind i øjnene, at så kan de der fine holdninger, man har intellektuelt godt blive udfordret en hel del. Jeg synes også, hvis jeg må supplere en lille smule, synes jeg faktisk også, det er en rigtig god film i den forstand, at den går i fodspor af nogle af de danske film, som har gjort det største indtryk på mig de senere år, som blandt andet er Jagten og Dronningen. Den har den samme kompleksitet, og den stiller ikke bare vores hovedkarakter, men også publikum derhjemme i et meget, meget, meget simpelt dilemma. Hvad vil du gøre? Jeg har lavet så mange film, som man er tvivlsom karakter de senere år. Nogle er gode, nogle er knap så gode. Man går ind altid med de bedste intentioner. Men jeg vil faktisk bare påstå, at jeg er så taknemmelig for at få lov til at være en del af den fortælling. Jeg synes, vi har gjort det godt, faktisk. Det synes jeg. Vi har i hvert fald gjort vores bedste. Ja.